mødes med Søren. Vi skal op til Nordvestfyn, op omkring Bogense. Der skal vi over på en lille ø, der hedder Æbelø, og løbe lidt op på den. Det kommer til at foregå på den måde, vi kører derop omkring Bogense. Der ligger der en shelterplads lige tæt på der, hvor man skal over til Æbelø. Så går vi, løber og vandrer over vandet, over til Æbelø. Der er ikke specielt dybt der, men man skal lige prøve at ramme sig lige omkring lavvandet. Så kan man godt gå derover. Så vi går derover, løber rundt på Æbelø, og så tilbage igen. Så tager vi en overnatning på den shelterplads, der ligger lige der i tilknytning til. Og så kører vi hjem igen i morgen tidlig. Så jeg vil over se, om jeg kan ramme Søren herovre på en resteplads på Fyn. Der var faktisk en ting, jeg godt lige vil have sagt. Vi begynder at få en del henvendelser og forespørgseler omkring de her HOKA 1-1 sko, som både Søren og jeg løber i. Folk skriver, hvad er det for noget med de sko der? Det ser spændende ud, og er det noget, I sælger? Og så videre. Det kan jeg sige, det er ikke noget, vi sælger. Grunden til, at vi begge to løber i det, det er egentlig, at vi har fået kendskab til dem og prøvet dem, og så er vi bare blevet rigtig glade for dem. Det er egentlig mig, der startede med at høre om dem. Kommer sig, at jeg kender ham, der er importør af dem her i Danmark. Så prøvede jeg dem, og så er jeg bare blevet vanvittigt glad for at løbe i dem. Og da det er et relativt nyt skomærke, så er der ikke så mange, der har hørt om dem. Og det er måske også derfor, at de ikke rigtig ved, hvad det er for noget at spørge. Så er det noget, I sælger? Men som sagt, det er ikke noget, vi sælger. Jeg kender importøren, og jeg er blevet ambassadør for HOKA 1-1 her i Danmark. Så det vil sige, at jeg skal prøve at udbrede kendskabet lidt til dem, reklamere lidt for det og snakke med folk, dem jeg kender, som er løber og interesseret i det at høre. Kender I HOKA 1-1? Var det noget for jer? Og så videre. Så kan jeg selvfølgelig hjælpe lidt med at prøve at finde ud af, hvad skal folk have, hvilken model skal de have og så videre. Men jeg sælger dem ikke. Jeg har ikke noget udvalg andet end dem, jeg selv løber i. Jeg får ikke provision af det, der bliver solgt til dem, jeg kender. Så det eneste, jeg får mulighed for at prøve at løbe i nogle af deres sko ind imellem. Så det er sådan set det eneste. Ellers har jeg ikke noget i klemme som sådan, hvis man kan sige det sådan. Men ja, det er ikke nogen hemmelighed jo, at jeg er ambassadør for dem, så derfor prøver jeg selvfølgelig at reklamere lidt for dem, og det er også derfor, at I tit ser dem i vores videoer. Så det er sådan, det hænger sammen. Og igen, hvis der er nogen, der er interesseret, så skal I ikke tøve med at skrive til os, kontakt os. Så vil vi meget gerne prøve at hjælpe jer med at prøve, hvis I kunne tænke jer at få skoen af. Så det var bare lige det. Så nåede vi til shelterpladsen lige her ud til Æbelø, og vi har lige stillet bilerne,
Søren, han er utålmodig, så han er allerede gået i gang med at klæde om til løbetøjet. Så, men shelterpladsen, det indtil videre, så har vi det her for os selv. Sheltert dernede. Og rigtig stor bålplads her med nogle bænke. Og den ligger lige over til en, til en landejendom. Jeg tror, det er dem, der passer den og styrer det, eller siger det hele taget. Med vedligehold og sådan noget. Så man smider lige 25 kroner per mand per overnatning. Og så herovre i bygningen bagved, der er faktisk mulighed. Der er toilet og bad og sådan noget for en tier. Så når vi kommer tilbage, så kan vi lige tage et bad, så vi er som nye igen. Så det er luksusudgaven af shelterplads, men det bliver fedt nok. Vi vil lige hoppe i noget løbetøj, og så gør vi klar til at tage afsted. Lige 200 meter ned af en grusvej, der ligger hernede af. Der går man ud i vandet, og så er det ellers over mod Æbelø. Så. Men vi hopper i noget løbetøj, og så er det det. Så er vi ved at være klar. Vi har fået klædt om. Fået lidt ting at sætte med i rygsækken, vi har behov for. Og som I kan se, så skal vi den vej der ud i vandet. Og et stykke ud, så drejer vi så til højre. Og så det ikke nordpå, så kommer vi op til Æbelø. Der er en 4-5 km, inden vi når op til øen. Vi er i gang. Der var faktisk lige præcis 4 km over gennem vand og sten og ikke mindst sten. Så. Men nu har vi lige fået løbeskoene på, og så vi givet os over på Æbelø. Og så må vi se, hvad den har at byde på. Det bliver spændende. Det er mega fedt. Pisse flot herovre. Oh, helt vildt flot.
Prøv lige at se det natur her. Efter det er flot, mand. Nej. Det er bare vild og uberørt natur. Ja, det der ligger derovre. Hvor høj er den skrænt der? 15-20 meter. Det er rimelig svært at løbe på det sten hernede ved det sidste lange stykke tid på stranden. Så nu prøver vi lige se, om vi kan finde et sted at komme op af skrænten og lidt op i skoven. Nu har vi ligesom prøvet det her. Nu skal vi se, hvad der er. Nu skal vi se noget andet. Er han derinde? Ja. Hatten. Tindsoldaten. Hatten. Oh. Hvor høj hatten? 11 kilometer. 11 kilometer. Det vil sige, at vi er snart ved at være rundt om øen. Vi har også set lidt tidligere, at vi er snart ved at være rundt, så er der lige de 4 kilometer hjem igennem vandet og hen over øen. Godt nok. Vi er kommet tilbage til udgangspunktet her, eller hvor vi startede. Skiftet til løbesko. Så en tur med uret rundt. Ja, som I selv har set, så er det fantastisk smukt. Det er helt vildt. Vi er mega overrasket over, at vi har sådan noget flot, flot natur i Danmark. Det kan godt nok anbefales at komme herover. Så. Men Søren, han skal lige skifte sko. Han har været så forudseende og har taget sine Gandhi-brædder med. Så han kan gå på
stenbunden, som er herover, når vi skal tilbage. Jeg har kun min løbesko med, så den beholder jeg på, fordi på vej over, det var frygtelig. Det var de vildeste sten at gå i, så jeg skifter ikke endnu. Jeg beholder skoene på, indtil vi kommer på den anden side. Tilbage på shelterpladsen, og vi har fået et bad. Det var ikke så dårligt. Og fået tændt lidt op i bålet, og vi gør klar til noget mad. Der skal hygges med pølser og isvøb, kan jeg se. Ah, det er klasse. Og kylling. Kylling, yes. Hvidt brød. Ah, fuldkornsbaguettes. Hvidløgs. Vi kæler lige os selv lidt her i teltet med lidt solvand her. Okay. Orange sticks. Det er godt. Inden vi bliver af myggene. Åh ja. Vi er ved at være boostet. Ja. Men det har været en fin dag. Ja, for satan. Kim han arrangerer en rigtig god dag for os i dag. Og så vejret, det har også været rigtig fint. Det kan vi godt nok ikke klage over, det har været helt vildt. Hvad er klokken? Lidt over 9. Vi er godt nok ved at være smadret. Ja. Skal vi tage den sidste godnatøl? Ja. Nu har vi også gået, vi har løbet. Ja. Og så har vi spist en hel masse også her bagefter. Ja. Og så har vi også drukket en del. Ja. Jeg ved ikke, om det er til at se her, om det er for mørkt, men det må vi se til. Skål. Skål. Tak for i dag. Selv tak. Skål, ja, og godnat. Vi går i posen her bagefter. Så ses vi i morgen tidlig. Men vi skal nok bare tænder inden. Inden vi går i seng. Godmorgen. Åh, ja. Så er det blevet morgen. Og vi skal til at hjemme igen. Er du så godt? Jamen, jeg sov sådan rimelig. Og det synes jeg. Ja, jeg har sovet ganske ude med. Ja. Så. Det er godt nok. Og lige lidt der bliver plaffet løs herude. Jægerne, de både i kraftes og nu her til morgen, så har den fået gas. Ja. Og hanen, den er gal over på gården, så det var signal til, at vi skulle tage op. Så vi pakker vores grej sammen, så vil vi tage hjem af. Margaritas by swinging blue lights.
Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Margaritas by the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water 'neath the Mexican sky.